og velkommen til. Jeg hedder Maria, og rigtig glædelig første søndag i advent. Jeg ved, at der er rigtig mange, der har rigtig mange traditioner med første søndag i advent. Det har jeg også. For mig er det altid her, hvor at julen for alvor går i gang. Jeg ved i hvert fald, at her på kanalen skal vi rigtig, rigtig hygge os alle søndag i advent. Jeg har været rigtig, rigtig heldig, at smykke-webshoppen Frøken Wolf Jewelry har haft lyst til at sponsorere en adventkalender her til kanalen. Jeg er så taknemmelig for, at de har haft lyst til at sponsorere, hvad kan man sige, julehyggen næsten, men at I kan være en del af, når jeg åbner de her små gaver, som jeg har puttet på mit lille bitte juletræ. Så mine adventsvideoer kommer til at indeholde sponsoreret indhold, så der er ingen tvivl om det. Men lad os først komme i gang med at åbne den allerførste adventskalendergave. Den måde, man får dem på, det er, at man får dem i sådan nogle her små æsker. Super, super kære. Og så er der sådan et lille nummer på, og det her det er nummer 1. Spændende. Som I kan se, så er det den smukkeste halskæde. Det er simpelthen en halskæde med sådan en lille snefnuk. Og så er den guld, og den er bare rigtig, rigtig fin. Super, super enkel, og den er lige præcis, som jeg godt kan lide den. 2. december. En sjælden sort stork. The møgjulemand fortsatte sin haven, selvom det i december måned året før var gået galt, frygtelig galt, uendelig frygteligt og møgirriterende galt. Ebenezer havde haft en eneste ven, hvis man kan driste sig til at kalde ham det, altså en, som synes bedre om ham end de fleste, ud over Ebenezers fede mor. Marley var ikke særlig høj, kun 3 lorte, som Marleys far plejede at sige. Han havde store, runde briller, som han hele tiden satte på plads med venstre pegefinger, brunt krøllet hår, en evigt løbende næse, som gjorde, at han hver 5. minut måtte tørre 11-taller væk med sit ærme, og så elskede han rollespil. Hans rollespillets identitet var nissen Tryn. Men i december måned året før gik det altså galt. Uendeligt frygteligt galt. Den møgforkælede, møgirriterende lille møgeunge til Ebenezer havde udklædt som den møgjulemand planlagt at få overtalt sin bedste ven Marley til at blive hans julehadende kompagnon. I frikvarteret fremlagde den møgjulemand sin plan for sine kommende makker. Marley skulle være hævnernissen, men Marley, som ellers syntes, at Ebenezer var mindre møgforkælet og møgirriterende end de fleste, elskede julen af hele sit varme honningjulehjerte og var ikke just interesseret i at give nogen en møgirriterende møgjul som hævnisse. Det gjorde Ebenezer ildsprudende af raseri. Ingen havde før nægtet ham noget, og ingen skulle nogensinde slippe godt fra at sige nej til ham. Uden tøven for the møgjulemand efter Marley. Marley stak i et ræl og spænede tværs over skolegården med Ebenezer og hans flyvende sorte kappe med guldbogstaver lige i hælene. Ebenezer skubbede til alt og alle på sin vej. Selv gårdvagten kom ned at ligge i en pøl af optøet sne. Ebenezer var ildrød i hovedet. Han fægtede med arme og ben, mens han skreg det samme ord om og om igen. Humbug ekkoede det mellem skolens gamle mure, så de skælvede. Ebenezer jo Marley ud af skolegården, gennem byen og ned til torvet. Marley vrælede og tryllede for sit liv. Men den møgjulemand var ikke til at stoppe. Han jagtede stakkels Marley op i byens store juletræ, som borgmesteren havde måtte bestille på ny fra Norges store skove, på grund af en vis herr møgjulemand havde fældet det forrige med en motorsav, han havde fået af sin møgfede mor. Men hvad hverken den lille møgjunge til Ebenezer eller den arme Marley vidste, var, at rådhusets pedel netop var blevet færdig med at sætte 20 meter lange lyskæder, indkøbt af kommunen i 70'erne op på træet. Og hvad hverken Ebenezer, Marley eller rådhusets pedel, som forresten hed Tom, samlet på modeltog, var lykkelig gift med fru Jytte og havde 2 skønne døtre, vidste, var, at i lyskædens top havde en lille mus, som forresten levede lykkeligt på kommunens loft, elskede franske oste, at lægge pøller på pedellens arbejdsbord, knævet hul i ledningen til den øverste pære, og at hverken Ebenezer, Marley eller rådhusets pedel, som forresten hed Tom,
og samlede på modeltog, var lykkelig gift med fru Jytte og havde to skønne døtre, hvis det var, at i lyskædens top havde en lille mus, som for resten levede lykkeligt på kommunens loft, elskede franske ost, og at ligge pyller på bedens arbejdsbord, knævet hul i ledningen til den øverste pære. Og selvfølgelig i ledningen til den øverste pære ved det norske juletræstop, at Marley valgte at gribe fast. I cirka 30 sekunder kunne den lille bys juleshoppende gæster nyde synet af en strålende og gnistrende engel i toppen af juletræet. Og sagde mumle til hinanden, at kommunens sørme havde flirtet sig i år, inden en fælsviden lugt strangulerede duften af brændte mandler, og en kulsort skikkelse dalede mod jorden fra det norske grantræs top. Sådan endte Marley, det tætteste Ebenezer, kom på sin ven, sine dage, og med ham også nissen Trym, som var nået til level 4 i rollespilsklubben Thors Disciple. Den lille møgforkælede, møgirriterende møgunge til Ebenezer slog blot en stor håndlatter op, brølede humbug og forsvandt i den menneskemængde, som havde samlet sig omkring det, alle troede var en sjælden sort stork, der lå for foden af torvets store nye juletræ, som pedellen atter havde fået lys i. Rigtig glædelig jul, og jeg håber, at vi ses igen til videoen i morgen, hvor vi skal læse tredje kapitel. Vi ses!